Vores drøm var at finde en entreprenør, der både kunne yde et godt stykke håndværk, men samtidig også kunne være en god sparringspartner i forhold til de tanker og idéer, vi havde om vores projekt. For vi havde en idé om, hvor vi vil henad med projektet, men vi havde brug for noget ekspertise og rådgivning for at fuldende det til at blive det projekt, som det endte med at blive. Og så var mavefornemmelsen også utrolig vigtig for os. Det var nogen, vi skulle kunne komme godt i mål med. Det er også den mavefornemmelse, den var bare perfekt fra starten af. Det var nogen, vi følte os sikre på. Vi havde en god sparring med Jackie og med Mehmet, og vi fandt hurtigt ud af, at vi havde fælles tanker og idéer om det, vi skulle udføre, og de var gode til at hjælpe med at finde den rette løsning for os. Vi havde en del frem og tilbage med, hvordan de her tegninger skulle udføres og laves, og vi synes egentlig, det var rart ikke at mærke frustration fra Vistons side af, at vi kom med nogle finjusteringer hele tiden, fordi vi var så sikre på, at vi skal have til det rigtige behov. Og det tog lidt tid frem og tilbage, men vi endte med at finde et perfekt løsning for os, og det er egentlig super glad for. Men samtidig med, så blev vi heller ikke bare talt efter munden. Vi blev også udfordret i vores idéer, hvilket så har gjort, at vi bare landede perfekt. Så det synes vi har været dejligt. Absolut. Jamen, det blev helt perfekt. Vi nåede lige at få nogle sommeraftener ude på terrassen med solnedgang og et koldt glas vin i glasset. Det vigtigste er, at vi har 2 børn, der er blevet glade for deres 2 nye værelser, og det er perfekt. Det er godt for børnene, det er godt for forældrene, så er alle glade. Viston har hjulpet os med at få vores drømme hjem. Vi har nu fået præcis det hus, vi har drømt om, og det hus, vi tænker at kunne bo i resten af vores liv. Så vi har virkelig formået nu at danne de rammer, som er perfekt til os og vores liv og vores 2 børn. Vi vil meget gerne anbefale Viston til både venner og bekendte. Vi har endda allerede anbefalet Viston til nogle andre her på vejen, hvor vi bor, så det viser bare, at vi har været utroligt tilfredse med hele projektet.